Så skal jeg i dag. Det er ganske her, og jeg forstår ikke, hvorfor at Silas han er mere populær end mig. How? Han har 14 subscribers, og hvad fuck har jeg kun 7 fucking subscribers. Fuck er det for noget piece of shit? Det må jeg fandme gøre ordentligt, mand. Jeg gider fandme ikke at have mange mindre subscribers end ham. Prøv at høre. Altså, jeg har kun... Det er mit eget... Det er sådan mit eget kanal. Og jeg har hørt, at I altid synes, at jeg var meget mere... At jeg har meget mere Shrek end sidst. Og på grund af, at jeg holder her. Så det er bare fordi, at der nogle gange ryger ned, og det gider jeg ikke. Jeg magter ikke her. Og jeg ved sgu ikke... I nogle videoer, der har jeg min kasket på, og på den anden har jeg ikke min kasket på, men stadig. Det var jo nogle gange, så magter jeg bare ikke nogen at have min kasket på. Men så kan I ikke bare prøve at gøre mig mere populær end Silas. Men only see bøgs. Og næste år, så skal jeg så også nominere mig til Guldtuben 2017. Så jeg tager lige min... Så er lige det der forklæde af. Det tager jeg lige af. Her er lige taget på igen. Altså bare sådan, altså, jeg skal lige klø. Gør det. Og det var rigtig ked af. Det er vildt. Jeg er gangster. I don't care. Jeg kommer lige lidt. Jeg skal lige på toilet. Hvad satan? Er det gasvins? Hvad satan? Er det gasvins det der? Hej, det er mig, Silas, på den anden kanal. Jeg ved ikke lige, hvor gasvins kan han skulle eller andet. Ja, jeg så godt nok med han skyndte sig eller andet. I hvert fald. Skynd dig at slidt alle Gensefins abonnenter. Han er bare en faggot. Abonner på mig. Jeg er meget mere populær end ham. Ja, det er jeg meget. Jeg er meget mere abonner. Jeg ved ikke. Shit, han kommer. Shit. Jeg gemmer. Jeg skal nok gemme mig. Jeg gemmer mig ind i skabet. Shit. Så er jeg tilbage. Jeg hørte, at der er en eller anden fucking lyd, der var lidt højt. Jeg ved ikke lige, om det var Silas for. Sidst der så jeg ham, han var inde i stuen, men så nu er han der ikke mere. Det skal jeg lige. Nå, men det som hele videoen rigtig skal ud på. Jeg skal have flere abonnenter end Silas Bøsen. I Silas Bøsen. Nej, I skal have mange flere. Husk det. Husk det til en anden gang. Der vil ikke være mindre på der end Silas Bøsen dude. Like hvis I gerne vil, hvis I
like, hvis I gerne vil have, at jeg skal lægge flere videoer ud. Ses.